Denne skulptur, Lansebæren, også kaldet Doryvos, er skabt af Polykleitos. Skulpturen er fra 450 til 440 før vores tidsregning, hvilket vil sige, at den er fra højklassisk tid. Den oprindelige skulptur var kreeret af bronze, men den på billedet er en kopi, som er lavet af marmor. Og må derfor også støttes af den her træstup, som man kan se nede i venstre side af billedet. Kopien på billedet er fundet i en villa i Pompeji, og grunden til, at den oprindelige figur ikke er fundet, er fordi man dengang omsmeltede bronze, da det var for værdifuldt, og de enkelte skulpturer, man i dag har i bronze, er nogle, som man har fundet på havets bund. Kroppen er markeret og en anelse overmenneskelig, men stadig mere naturlig, blandt andet gennem kontrapost, som er måden skulpturen står på, hvor den ene side af kroppen er afslappet, og den anden side er i bevægelse. Og det, at skulpturen står i kontrapost, det er et typisk kendetegn ved den højklassiske tid. Skulpturens ansigt er meget anonymt og idealiseret og rummer en skønhed. Naturligheden i skulpturen dyrkes især gennem de bløde og naturlige linjer, som kontrapoststillingen skaber. Kunstnerens hensigt med skulpturen var at gengive den tids kropsideal, og faktisk så kunne dette angivende kropsideal på billedet sagtens fungere som nutidens kropsideal, eftersom de er meget lige hinanden.